Hej og velkommen til den her video. I dag vil vi gerne lave en video, hvor det er, at vi har fået nogle spørgsmål fra Instagram, som jeg så vil læse op, og I kan lige få lov til at se spørgsmålene her. Okay. Det kan jeg vist ikke. Jo, I kan godt. Vi prøver lige igen. Sådan der. Nu skal I se, det bliver lidt mørkere. Okay, det er fint nok. Jo, der kom de. Ja, okay. Se dem her. Okay. Det første spørgsmål er, hvordan er det at have en YouTube-kanal? Det er så dejligt. Drikker du en te? Nej, kaffe. Okay, det er måske lidt underligt, men jeg drikker lidt kaffe her til morgen. Sådan her, ja. Det, jeg synes, der er ved at have en YouTube-kanal, jeg synes, det er mega fedt, og det er bare fedt at lægge video ud til andre, men ja. Hvem kan stå på hovedet i længst tid? Oh my god. Oh my god. Okay, det vil vi lige kigge. Og ja, du lægger bare en hovedpude. Nej, vi skal ikke bruge hovedpude. Okay, jeg vil gøre det her. Jeg gør det bare på. Vi kan godt gøre det her. Nej, det kan jeg ikke. Okay. 3, for helvede. Vil du hjælpe med at holde mig med luft? 3, 2, 1. Jeg bliver. Kan du godt? Nej. Jeg kan godt, jeg bare ikke lige. Kan bedst på græs. Og for helvede mit hoved. Og lige nu er vi i lejlighed. Lisa, ikke give slip på mig. Det gjorde jeg heller ikke. Jo, det gjorde. 32,16, så din tur. Ja, Du kan godt på den der. Du må ikke give slip på mig. Men jeg skal lige have den på 33. Hvad? Jeg skal lige have den på 33. Jo, jeg giver også slip på dig. Det gjorde du også på mig. Men jeg kunne ikke gøre for det. Åh nej, men Ja, det her, vi kommer til at se mine underbukser. det er de klæder. Ja. Nej, ikke. Jeg skal lige have den på 33. Okay, jeg kan godt. Nej, den er der lige om. Annika. Nu. Hjælp mig. Stop. Ja. Nej. Start omgang. Godt. Sådan der. Hjælp. Sådan her. Er du klar? Ja. Okay. 3, 2, 1, nu. Man kan se på foran. Kan du stå lidt længere? Ja, det. Ej, du tog mig sgu ned. 26. Du tog mig ned. Jamen, det gjorde du også med mig, så. Jeg tog dig ikke ned sådan her. Okay, jeg vandt. I den her sned med kæmpe. Okay, kom. Super. Nu vil komme nu til 5 sekunder. Okay, det næste spørgsmål er, hvor bor I? Vi bor i Aarhus. I Aarhus i en by, der hedder Hørning. Ja, okay, så ved vi det. Eller så ved I det. Jeg hælder lige nu. Okay, imens så vil jeg lige vise jer. Måske lige. Ja, I kan lige få lov til, at når jeg lige. I må lige få lov til at se en video her. Arigato, mother.
Okay, det var den video, så fik jeg lige lov til at se den. Men hun kommer nu, det var derfor. Okay, ja. Så har vi lige Jeg har kæmpe rulle, hvis papir det med. er, det sker. Igen. Jule, har du taget det op? Hvad? Har du taget det op? Nej, ikke nu. Okay. Hvad laver I i fritiden? Hvor er det henne? Mærk. Det der. Okay. Jeg kan ikke se det. Hvad laver I fritiden? I fritiden der... I fritiden spiller jeg fodbold. I fritiden laver jeg gymnastik. Ja. Okay. Hvornår har I fri i skolen? Klokken 2. Klokken 3. Og nogle gange 2 ved hende også. Jeg har fri tirsdag og fredag. Jeg er fri klokken 2. Ja. Hvad er jeres største idol? Max og Martinus. Ariana Grande. Justin Bieber. Justin Bieber. Og Christoffer. Og Marcus og Martinus. Nej, ikke Marcus Martinus. Jo, lidt. Jeg kan bare godt lide deres sange, men jeg er ikke fan af dem. Ej. De er altså vildt gode. Ja. Giv os like, Bor hvis I- de er gode. Bor I lejlighed eller hus? Okay, skriv ned i kommentaren, om Justin Bieber og Christoffer er bedst, eller Marcus og Ariana Grande. Ja, okay, så ved vi Marcus det. og Martinus. Marcus og Martinus eller Ariana Grande. Okay. Bor I lejlighed eller hus? Vi bor i hus. Men vi bor i lejlighed her i København nu. Okay. Elsker I Snapchat? Ja, jeg er the Snap Queen, men Det er jeg ikke. nej. Har I musical eye? Og så vil lige så, ja, jeg har musical eye, men det har hun ikke, men I så lige min video på musical eye, så ja. Okay. Hvor mange år er I? Jeg er 10. Jeg er 7. Ja. Hun er 3 år ældre end mig. Og måske blev det lige en meget, meget, meget kort, som en meget, meget kort video. Så jeg vil lige... Så jeg vil lige sætte den til her. Og så kan vi lige tale imens så meget. Ja. Må jeg smage din kaffe? Nej. Du kan ikke lide det. Tag nu til kameraet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvis I kan lide Marcus og Martinus, så skriv ned i kommentaren og giv os rigtig gode likes. Ja, okay, det hørte jeg ikke. Ja, det blev lidt mørkt, det må jeg undskylde. Men sådan er det nogle gange, når man er i København, så bliver det sådan lidt... Men... Ja, og jeg har simpelthen bare... glemt noget her, og det er simpelthen ikke til at kigge på, men ja. Så har vi lige fået et spørgsmål til. Jeg har også lige kaffe i. Hvor mange fjernsyn ja, har I vores hus eller her? Her der har vi 0. Derhjemme der har vi 7. Nej, Jo, vi har. soveværelset Hansen. Mit værelse, dit værelse, og inde i stuen, og ude på badeværelset. Og et ude i garagen. Vi har 7 fjernsyn. What the heck, vi har mange. Eller, Ja. hvor Ja, mange okay. har I? Ja, Skriv det ned det i kommentaren. skriv ned i kommentaren, og I skal ikke blære jer, for det er ikke sjovt. Okay. Så er det hyggeligt. Okay. Okay, vi har lige fået et spørgsmål til, og det kan godt være lidt underligt, at jeg bare så skriver spørgsmål ned, men sådan er det altså. Ja, fordi at vi Jeg har ikke sådan et spørgsmål
Men det er fra Instagram nu, vi har bare lige skrevet ind i noter her, så se dem her. Ja, det har vi. Men der er nogle af spørgsmål, der er rigtige. Jeg ved ikke, om alle de er rigtige, eller hvad. Nej, nogen har vi bare fundet på, men det er sådan lidt fedt. Men Vi fik kun 3, som der var rigtige. Nej, vi fik 5. Okay. 5 af dem var rigtige, og så nogle dem har vi bare sådan stjålet fra internettet. Ej, vi har ikke stjålet dem, vi har bare sådan fået dem. Ja. Okay, vi har lige fået et par spørgsmål mere. Okay. Den vi har fået, det er, hvor mange rum har i jeres hus? Det var et godt spørgsmål, og det kan vi godt svare på. Nej, det kan jeg ikke. Okay, vores hus, det er meget stort. Ja. Fuck, den her kaffe, den er ved at blive kold. Nå, okay. Vi har 9. Ja. Nej, vi har flere rum, fordi vi bor på 3-etagers hus. Ej, det kan vi fandme ikke til. Vi har et eller andet med 13. Ja. Ja, vi har 13 rum. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja. Jeg har også kaffemin og lidt sodavand. Jeg har bare blandet det. Men det smager mest af sodavand. Og så selvfølgelig kommer der et spørgsmål her. Hvor mange etager har I? Ja, det var dumt. Det var mega dumt. For jeg har jo lige sagt det. 3. 3. Jeps. Ej, vi har ikke sådan 3, men det er fordi, vi har en kælder. Ellers så har vi bare 2 etagers. Men nogle gange bor vi også ved vores mormor, og Hun bor helt op, så hun er på 3 etagers. Det er derfor. Hun er på 3 etagers. Der er 4 etager, og hun er i 4 etager. Nej, hun er på 5 etager. Jo, det gjorde lige skærmen mørk. Jamen, det var fordi, men jeg var Tager lige den på. Ja, og nu står den på 12:08. Nu står den på 13 minutter og 2 sekunder, så vi vil bare runde den her video af. Okay, men før vi lige gør det, så vil vi gerne have, skal vi sige, 10 likes. Altså hvis I gerne. Hvis jeg skal have hende her med i min næste video, så vil jeg gerne have 10 likes. Meget gerne. Og så må I også kommentere og abonnere. Ja. Det kunne være meget fedt. Og ja, så 10 likes, og så kan I se vores anden spændende video. Hej. Jeg smutter.